God eftermiddag, rigtig hjertelig velkommen. De næste cirka 30 minutter skal jeg fortælle om noget, der ligger mit hjerte nært, nemlig krydstogtrejser i almindelighed og en tur op til Nordkap i særdeleshed. Tiden i dag er jo stærkt afgrænset. Normalt, når jeg holder foredrag om krydstogtrejser, så bruger jeg det meste af en time til halvanden med en lille pause i midten, og nu har vi 30 minutter. Det betyder, at jeg skal forsøge at tage spørgsmål til sidst i foredraget, men ellers så farer jeg lige ned på vores stand, Profilrejsers krydstogtstand, som ligger lige over for caféen. Det er jo centralt placeret, hvis der er lidt kø, så kan man lige forsyne sig. Og der vil jeg selvfølgelig sammen med mine dygtige kolleger fra Profilrejser kunne svare på alle de spørgsmål, der måtte være om krydstogtrejser i almindelighed, og selvfølgelig om turen op til Nordkap i særdeleshed. Mit navn er John Hapsø. Jeg har været i rejsebranchen i 40 år, og her er jeg 30 år i SAS, og 8 år i SEB, hvor jeg har arbejdet med rejser og rejserelaterede produkter inden for alt med kreditkort og betalingsløsninger og sådan noget. Vi har rejst rigtig meget på krydstogtrejser. Min første krydstogtrejse, hvor min kone havde taget initiativet, tænkte jeg, nej, det var da forfærdeligt. Hvad skal vi dog finde på at lave på sådan et krydstogt? Men jeg kan da hilse at sige, at jeg er blevet fanatisk krydstogtdeltager. Og det håber jeg også, nogle af jer er eller vil blive, specielt efter denne her lille oplevelse, hvor vi skal på ikke mindre end det, jeg synes er verdens smukkeste sørejse, verdens smukkeste krydstogt. Det tillader jeg mig at sige med en lille smule autoritet, givet at vi efterhånden har været på over 40 krydstogtrejser rundt omkring i hele verden. Østen, Europa, Middelhavet, Sydamerika, Panama osv. osv. Men når nogen spørger mig, hvis du har én krydstogt tilbage i dit liv, hvorfor det vil du så gerne gentage, så bliver det turen til Nordkap. Det er den smukkeste og mest fascinerende og spændende tur, man overhovedet kan forestille sig. Turen, vi skal kigge på i dag, og nu skal jeg se, om jeg kan finde ud af teknikken, den starter i København den 5. juni, grundlovsdag, og der har vi jo allerede fordel nummer 1, der er ikke nogen flyverejse. Vi skal ikke pakke ned og pakke ud og ud til Kastrup og stå i kø og sådan noget. Vi tager stille og roligt ned til Langlinje eller Frihavnen, hvor skibet nu kommer til at ligge. Og så går vi ombord i ro og mag og starter allerede turen med en hyggelig frokost ombord. Kæmpe fordel, specielt hvis man ikke er hardcore krydstogtrejsende, så er det en stor fordel ikke at skal tænke for meget over alle de ting, man skal udsættes for, hvis man skal med en flyver og sådan noget. Lige ned til Københavns Frihavn eller Langlinje, og så står vi på skibet, og ferien, oplevelserne er startet. Turen starter med at gå til Ålesund. Jeg tager den først Ålesund, og så krydser vi jo Polarcirklen, som jo er en oplevelse i sig selv. Fordi hvad er det nu, der sker, når vi krydser Polarcirklen på den her tid af året, i juni måned, så får vi midnatssol. Vi må vælge, vil vi have midnatssol, eller vil vi have nordlys? Det skifter i sommerhalvåret. Så vi får nok ikke nordlys, men vi får masser af sollys hele døgnet. Og har man aldrig prøvet det, så er det jo lidt af en oplevelse at gå en tur rundt på skibsdækket kl. 12, kl. 1, kl. 2 om natten, og man stadigvæk kan nyde solen i horisonten. Så fortsætter vi fra Polarcirklen til Honningsvåg. Det er det tætteste, vi kan sejle på Nordkap-plateauet. Det ligger en god cirka 30 km fra selve Nordkap-plateauet. Og der har vi turen, som jeg fortæller om her, inkluderet en heldagsudflugt med frokost og det hele, hvor vi selvfølgelig kører op og ser på Nordkap-plateauet, og hvor vi får god tid til at opleve udsynet, horisonten og besøgscentret. Første gang vi var på Nordkap, der havde vi et stop deroppe på den 4 timer, og jeg tænkte, det var meget. Det var ikke et sekund for meget. Der er så meget at opleve i besøgscenter, og bare det at gå rundt på Nordkap-plateauet og opleve lyset og opleve horisonten. Alt sammen, hvis det er godt ved at forstås. Men ellers så er museet jo deroppe, besøgscenteret, helt specielt med særlige historier, og alt det kommer jeg jo selvfølgelig ind på turen. Jeg holder på turen 2 foredrag. Et, hvor jeg går i detaljer om alle de besøg, vi kommer at gøre på den her tur, og et, hvor jeg fortæller lidt om Norge, norsk historie, relationen til Danmark, og så lidt omkring norsk selvforståelse i dag. For der er altså rigtig meget at fortælle om og høre på, når man begynder at kratte lidt i overfladen af dette pæne og nydelige gamle danske land. Hvis de for eksempel er på Nordkap, der ligger der et buddhistisk tempel af alle steder i hele verden, så kan man altså besøge et buddhistisk tempel på Nordkap. Og hvorfor det ligger der,
og historien bag det får vi selvfølgelig på turen. Så går vi videre til Tromsø, Geiranger, Olden, 2 fantastisk smukke fjorde. Jeg har selvfølgelig nogle billeder, jeg skal vise jer om lidt. Nogle af de smukkeste fjorde i hele verden, men meget forskellige, selvom de faktisk et langt stykke løber parallelt med hinanden. Meget forskellige, meget smukke fjorde. Slutter vi i Bergen, inden turen går tilbage til København. Og i Bergen skal vi selvfølgelig også rundt og kigge og have en lille byrundtur. Det kommer jeg lidt mere tilbage til. Og her er der et par smagsprøver. Jeg håber, at billederne har en kvalitet, så man også kan få fornemmelsen nede fra salen. Vi har op til venstre her, det er sådan lidt tilfældig rækkefølge her, jeg har bare valgt nogle flotte billeder. Op til venstre her har vi jo Bergen med Aker Brygge, de gamle, flere hundredårige gamle pakhuse, hvor vi selvfølgelig skal ind i de små gyder og rigtig gå og kigge og se, hvordan det fungerer i dag. Vi skal også på det berømte fisketorv, som jo stadigvæk fungerer, og vi skal også besøge Domkirken, og så slutter vi en lille byvandringstur der med mig som rejseleder, slutter vi så ved Fløjbanen, denne verdensberømte togbane, der jo går op til toppen af fjeldet, hvorfra man har den mest fantastiske udsigt ud over Bergen by og havneområdet. Til højre har vi så lidt fra Ålesund. Ålesund, som jo er en fantastisk spændende by, som jo brændte ned til grunden i januar måned 1904. Og jeg skal nok fortælle historien om, hvad var det, der skete, og hvorfor var det, at kejser Wilhelm, den tyske kejser Wilhelm den anden, finansierede genopbygningen af byen, og den i dag står i tysk stil, i jugendstil, eller art niveau, om man vil, og hele den røverhistorie skal jeg nok komme meget mere ind på. Vidste I for eksempel, at det var årsagen til, altså kejser Wilhelms interesse for Ålesund og finansieringen af genopbygningen af byen, det var faktisk det, der skabte grundlaget til det, der i dag hedder den engelske efterretningstjeneste MI5. Og hvordan de ting hænger sammen, det kommer jeg voldsomt tilbage til på turen, når jeg holder mit foredrag ombord. Prøv at se disse billeder. Kan man forestille sig næsten noget, der er smukkere? Det ene er, begge billederne er fra Geiranger. Her er vi inde i bunden af Geiranger, og det til venstre, der sejler vi forbi et af de utallige smukke vandfald. Her er det de 7 søstre, som det hedder. Hvis man kom tættere på, så ville man kunne se, at der var 7 af de her vandfald ned. Forestil jer at gå rundt på skibet, og så bare i 8-9 timer, som er det indsejlingen og udsejlingen tager. Og vi har jo lys hele døgnet, så det betyder jo ikke noget, hvornår vi sejler og ankommer. Vi kan se det hele. At så kan man altså få disse meget spektakulære oplevelser. Så skal vi selvfølgelig også have et billede af Nordkap. Dette er vel en af de mest fotograferede motiver op fra Nordkap, nemlig denne globus, som står på selve plateauet. Og er vejret lidt med os, og de gange jeg har været der, har vi været heldige med vejret. Så har man altså et vidt udsyn, og så kan man altså stå her med tanken om, at det næste stop, jeg ved godt, der er Svalbard, men det næste fastlandsstop, man kommer op på, det er Nordpolen. Det er altså en helt særlig oplevelse, både synet, besøgscentret og luften deroppe. Og det er ikke så tit, vi kommer på de breddegrader, 71 grader, 11 minutter og 8 sekunder nord. Der er ikke mange af os forundt, der har været sådanne steder før. Så skal jeg heller ikke snyde jer for at fortælle en lille smule om skibet. Dette smukke skib fra Royal Caribbean, Serenade of the Seas, knap 300 meter langt. Det er det, vi kalder et mellemstort krydstogtskib. Der er 1250 kahytter eller kabiner ombord, og det giver så plads til ca. 2500 gæster. Når man tænker på, at i den ene ende af skalaen, der har vi altså krydstogtskibe, der tager 5.500 gæster, og i den anden ende af skalaen har vi vel krydstogtskibe ned omkring 1.500 gæster. Så det er sådan det, vi kalder et pænt mellemklasseskib. Men det gør, at vi tager fordelene for begge skibstyper. De små skibe har den fordel, at de kan gå ind i de små fjorde, komme ind små steder, og det kan Serenade, så vi kan sejle lige til døren, hver gang vi skal ud og opleve noget. Og det har samtidig en størrelse, der gør, at vi har en verden af oplevelser foran os ombord. Det er et relativt nyt skib, bygget i Tyskland i slutningen af 2003 og sat i drift i starten af 2004. Jeg får tit spørgsmål om, når man
når jeg anbefaler krydstogtrejser, jamen hvad skal vi dog lave på sådan en krydstogt, når vi er ude at sejle? Hvad foregår der ombord? Keder man sig ikke? Altså, som jeg nævnte indledningsvis, vi har været afsted små 40-20 gange. Jeg har aldrig kedet mig et sekund ombord på et krydstogtskib. Og det, jeg også glæder mig til på det her krydstogt, det er, at vi har 3 fulde dage på havet, hvor vi altså ikke kommer i land. Og det er vi meget glade for. Det er vi blevet mere og mere glade for efterhånden, som vi har været afsted på mange ture. Og det er fordi, så får vi tid til at fordybe os i skibet og udforske de enorme muligheder, den mangfoldighed af tilbud, som der er ombord på krydstogtskibene. Fordi når vi kommer i land, så vil vi jo gerne i land og opleve, hvad der foregår på en eller anden destination. Men her får vi altså også god mulighed for at udnytte skibet, opleve skibet og dets mange faciliteter. Jeg nævnte, at jeg holder 2 foredrag ombord, selvfølgelig på dansk, eksklusivt for Profilrejsers gæster. Hvis man synes, at det vil man gerne gøre, så har man lyst til det, så har vi været der ved det kaffe, te og vand, mens jeg står og snakker og fortæller. Og vil man opleve andre ting, så er der bare så nævnt i tilfældig rækkefølge. Der er selvfølgelig stort spa-område med masser af muligheder for pedikyre, manikyre, massage i hver afskygning osv. Der er shopping, der er dejlige shoppingmuligheder ombord. Der er et hav af barer og caféer, 10 restauranter. Der er show hver eneste aften, og de ting, jeg nævner her, altså show for eksempel, er inkluderet, al underholdningen er inkluderet i rejsens pris. Der er også et stort casino. Det tror jeg er det, jeg har prøvet at vise dernede til venstre. Det er der jo på alle krydstogtskibene. Der er ikke så mange danskere, der går i casino. Den store forskel, hvis vi tager krydstogtrejser, når vi ser, hvad er forskellen på, hvis der er mange danskere eller skandinavier ombord, og hvad hvis det er et mere internationalt publikum, for eksempel fra USA, Canada, Tyskland. Den store forskel er, at når der er mange skandinavier ombord, så er der ikke ret mange gæster i casinoet, men til gengæld bliver der virkelig ryddet ned fra vinhylderne. Der bliver drukket rigtig meget vin. Amerikanerne, canadierne drikker ikke ret meget vin. De drikker vand og kaffe til deres mad for eksempel, men til gengæld så hænger de ud i timevis i casinoet. Så der er lidt forskel på de forskellige rejsers karakter. Hyggelig samvær, masser af små snedige steder, hvor man kan sidde og nyde en kop kaffe eller en drink, hvor der er levende musik. Noget af det, jeg er allermest begejstret for ved Royal Caribbean, det er, at til alle show og sådan noget, der bruger man levende musik. Det er altså ikke noget med en båndoptager, der står i baggrunden med et eller andet bum-bum-bum-musik. Ja, det var ikke et apropos til de dygtige optrædende herude foran. Men det er levende musik. Det er dygtige guitarister, det er dygtige solister, der underholder os både om aftenen og i løbet af dagen i alle mulige sammenhænge. Der er en stor minigolfbane, hvis man har lyst til det. Der er selvfølgelig pool, både indendørs og udendørs. Der er en stor klatrevæg, og der er selvfølgelig bibliotek og så videre, biograf og så videre og så videre. Jeg har aldrig rejst med gæster, hvor nogen er kommet hen til mig og sagt, vi keder os, hvad skal vi dog få tid til at gå med? Det er aldrig sket. En del af at være på krydstogt er jo også at nyde forplejningen. Det kan man heldigvis ikke se på mig. Men her er der lidt eksempler på, hvordan man kan klare sin fortæring ombord på skibet. Og alle billederne, jeg viser, er fra Serenade of the Sea, så det er den autentiske præsentation, vi ser her. Det er sådan, det er. Her har vi hovedrestauranten. Hovedrestauranten, hvor man typisk har et fast bord om aftenen. Man vælger fra starten af krydstogtet, gerne i forbindelse med sin bestilling hos Profilrejser. Så nævner man, om man vil på første servering eller på anden servering. Første servering er typisk omkring 18:30, anden servering omkring 19:30. Jeg anbefaler voksne mennesker uden børn anden servering. Første servering er typisk kendetegnet ved, at det er forældre med børn, så det kan skabe lidt uro i restauranten. Og vi oplever også på første servering, at der er lidt travlhed, fordi man skal nå at være klar, så man er klar til anden servering. Har man meldt sig til anden servering der omkring 19:30-20, så skal restaurationspersonalet ikke noget bagefter, så der er lidt mere ro på. Og det kan vi danskere som oftest godt lide, fordi vi kan godt lide at hygge og sidde og sludre, når vi får vores hovedmåltid der om aftenen. Hvorimod amerikanerne, de sluger lige maden, og så er de ude af restauranten med det samme. Så der er sådan lidt kulturforskel på, hvordan man nyder det. Så her får man altså sit faste bord hver aften på det tidspunkt, man har bestilt hjemmefra. Og så kan man sige, jamen hvad så med alle specialrestauranterne? Hvad nu, hvis vi ikke lige har lyst til at spise på det tidspunkt?
masser af muligheder, og det skal jeg fortælle en lille smule om. Men jeg skal lige fortælle også, jeg får også gerne spørgsmålet, hvordan er det nu med påklædningen i sådan en fin restaurant? Til hverdag, så ser man sådan her ud, som jeg gør nu. Jeg vil kalde det smart casual. Er det fair at betegne det sådan? Måske en jakke på også, ville have pyntet lidt, ikke? Men sådan temmelig afslappet. Men jeg kommer jo ikke i badetøj, jeg kommer ikke i korte shorts, og jeg kommer ikke i t-shirt i restauranten. Men sådan lidt almindeligt klædt på, fuldstændig som vi ser ud, når vi kigger rundt blandt gæsterne her i dag. Ingen problem i det. 2 aftener på turen, formodentlig aften nummer 2, og den næst sidste aften, hvis det går som det plejer, så er der galaaften, og der klæder man sig typisk lidt pænt på. De første krydstogter, vi var på for små 20 år siden, der var 80% af herrerne i smoking. I dag er der 10% i smoking, og resten kommer i almindelig habit, mørk jakkesæt, og de fleste med slips. Så der er sket lidt forskydninger af det. Så man tager lidt pænt tøj på, en habit, til de 2 galaaftener, og så nyder man det særlige, der bliver serveret for os, og oplevelsen, vi får i restauranten med det sang og musik. Og vi får lov at hilse på kaptajnen og skibets chefofficerer, som jo møder op i deres stiveste pus også. Og det er jo også her, vi får mulighed for at blive fotograferet med nogle af nøglepersonerne, inklusive kaptajnen, hvis man har en drøm om det. Men alternativerne skal jeg da også lige skynde mig at fortælle om. Her er en meget populær restaurant, en buffetrestaurant. Som regel er den mere eller mindre åbnet det meste af døgnet. De fleste vælger her at få deres morgenmad, givet at der kan man selv gå op og tage, hvad man har lyst til. Men restauranten er de fleste dage også åben, og der er så à la carte morgenmad servering, så det bestiller man altså ud fra et menukort. Hvis man ikke har lyst til at deltage i gala-arrangementet der om aftenen, de 2 aftener, der er det, ja, så er det også her, man sniger sig op. Der er ikke nogen dresscode her. Her kan man spise og se ud, som man har næsten lyst til. Så tager jeg lidt om specialrestauranterne, og jeg har valgt bare lige at vise 4 klip her. Vi ser den fornemme Chopgrill, fransk inspireret restaurant op til venstre. Vi ser sidste skud på stammen, denne, Izumi, hvis jeg udtaler det rigtigt, op til højre, hvor kokken jo står og laver specielle japanske fjernøsten-retter, som man kan sidde og følge med i serveringen. Vi har en mere populær brasserie ned til venstre og til højre. På de fleste af specialrestauranterne, skal jeg sige, der er der en afgift for at sidde der. Altså maden, forplejningen er gratis, altså med i prisen. Undskyld. Men man betaler et cover charge på $15 per person, hvis man har lyst til at bruge en aften på specialrestaurant. Specialrestauranterne er meget populære, så min varmeste anbefaling er, har man nu en mærkedag, mens vi er på krydstogt sammen, bryllup, fødselsdag, guldbryllup, sølvbryllup, et eller andet, så bestil i god tid i specialrestauranten, gerne hjemmefra, enten på hjemmesiden eller via profilrejser, så bliver man ikke skuffet, at der ikke er plads til en den dag, man absolut gerne vil op i en af specialrestauranterne og markere en eller anden spændende begivenhed. Så er der, og man skal i øvrigt ikke, selvom man har sin faste plads nede i hovedrestauranten, så behøver man ikke at lave afbud eller noget. Det har de fuldstændig styr på. I samme øjeblik, man har bestilt bord i en af specialrestauranterne, så går der besked ned til hovedrestauranten, at hr. Petersen ved bord 31C, han er der ikke i aften, eller han eller hun er der ikke i aften, sådan noget. Så det er de fuldstændig styr på. Har man benyttet sig af skibets tilbud om at købe sig en vinpakke og få noget rabat på sit vinkøb på rejsen, ja, så gælder den også i specialrestauranterne. Og har man nu en dejlig halv flaske rødvin til overs fra dagen før, ja, så står den fremme på bordet, når man kommer, uanset om det er i hovedrestauranten eller specialrestauranten. Det er de umådeligt dygtige til at styre. Det fungerer smertefrit. Så vil jeg også fortælle her en lille smule om kahytterne. For de, der ikke har været på krydstogt før, så skal man jo træffe et valg. Hvilken kahyttype vil jeg gerne vælge? Og det er jo afgørende for prisen, forstås. Der er jo stor forskel på, om man vælger en suite, en juniorsuite, en balkonkahyt, en kahyt med vindue, eller blot en kahyt, en indvendig kahyt. Og der er også forskel på, hvor i skibet de forskellige kahytter ligger. De mest attraktive, og det bliver også de dyreste, det er midtskibs. Og det er jo fordi, det er der skibet vipper mindst, hvis man kommer ud i dårligt vejr. Men det gør vi ikke på turen til Norge. Juni måned er fint vejr, og det giver ikke uro på skibet overhovedet. Det er næsten et løfte.
Men her har jeg valgt at vise 3 billeder, så man har en fornemmelse af, hvis jeg nu vælger en indvendig, hvordan ser den så ud? Hvor meget plads er der? Hvis jeg vælger en med kahyt, eller med vindue, hvordan ser det så ud? Og hvis jeg vælger en med min egen private balkon, hvor vi kan sidde ude og få vores morgenkaffe, eller nyde en drink, eller sidde og sole, hvad man nu har lyst til, eller følge med i, hvad der foregår ud over havet. Måske hvalspotting, altså kigge efter hvaler. For det er der altså chance for på vores tur, specielt hvis kaptajnen vælger, det gør han som regel den ene eller den anden vej, op eller ned, og sejle uden skærs. Og trickset, det får I med det samme. Trickset er at holde øje ud over havet med, hvor der er rigtig mange fugle. Hvis der er en stor koncentration af fugle et bestemt sted ud over havet, så er der næsten altid hvaler. Det er næsten altid derfor hvalerne er der, fuglene er der. Når hvalerne hvirvler rundt i vandet, så hvirvler de fisk op i overfladen, og det vil fuglene jo gerne have at spise. Så ser man store flokke af fugle et eller andet sted, når man går og kigger ud over vandet, så er det næsten altid et tegn på, at der er hvaler. Når vi nu om lidt skal præsentere prisen, så vil jeg lige nævne, at vi har valgt i denne tur med rejseleder den 5. juni at inkludere et ganske omfattende udflugtsprogram. Og hvis man kigger sig lidt for og kigger lidt på alternative muligheder, så er det vigtigt at notere sig, hvad er det, der er inklusiv i prisen, når man sammenligner. Er de obligatoriske drikkepenge med, hvad er der med af udflugter osv. osv. Ellers så begynder man at sammenligne æbler og pærer. Så derfor understreger jeg lige endnu en gang, at på denne tur er alle udflugterne som nævnt her, inklusiv i prisen. Selvfølgelig rejsens højdepunkt op på Nordkap, en heldagsudflugt til Nordkap-plateauet, inklusiv frokost. Tromsø, en byrundtur med bus, inklusiv den berømte Ishavskatedral og Polarmuseet, og en bytur op igennem gågaden selvfølgelig. I Geiranger udflugt op til den evige sne og indlandsis, også inklusiv frokost. I Olden skal vi ud på en gletsjer, også inklusiv frokost. Byvandring i Ålesund, som jeg selv står for dem, der har tid og lyst til at gå med mig. Og det samme i Bergen. Så er mine 2 foredrag ombord. Introduktion til Norge og Norges historie og norsk selvforståelse. Alt dette, og så selvfølgelig rejselederservice, hvor jeg er til rådighed med råd og dåd og hjælp og assistance i det omfang, der måtte være brug for det, er med i prisen. Udflugtspakken, som jeg nævner den her i sig selv, har en værdi ca. 5.000 kroner, når man nu skal ud og sammenligne. Og hvad koster sådan en tur? Ja, de bliver altså solgt for knap 19.000 kroner, og så op efter afhængig af ens valg af kahyt. Og der skal man så huske, at det er med fuld forplejning, det er med udflugt, det er med alle de der obligatoriske drikpenge og alt de andre ting, jeg har nævnt. Det kan godt, det der med de obligatoriske drikpenge, hvis man går ind efterfølgende og sammenligner lidt, vær lige opmærksom på det, det kan være rigtig meget dyrt, ikke usædvanligt i niveau 150 kroner per person per dag. Så det skal man lige huske, hvis man ser et sammenlignende tilbud, om det er nu med eller det ikke er med. Så får man en grim overraskelse ombord. Så vil jeg også gerne benytte lejligheden, fordi der aldrig har været på krydstogt, til at aflive nogle af alle de myter, der er omkring det at tage på krydstogtrejser. For når jeg holder foredrag rundt omkring krydstogter, så hører jeg tit rigtig mange myter, og jeg har valgt at tage et eksempel med her. Og så vil jeg gerne en for en forsøge at aflive dem. Det er dyrt, det er for de rige. Ja, altså hvis man nu vælger en tur uden rejseleder, uden de der udflugtsprogrammer, så ligger turene, så ligger sådan en tur som den, jeg har nævnt her, i niveau 800-900 kroner per døgn med fuld forplejning. Personligt synes jeg jo ikke, at man kan sige, at det er dyrt. Det er ikke uopnåeligt for de fleste mennesker, hvis det er det, man gerne vil. Så min pointe er, at krydstogter prismæssigt er for alle. Man spiser hele tiden. Altså det kan man godt, hvis man vil. Og nogen vil hævde, at jeg efterhånden har været på for mange, ikke? Men det bestemmer man jo selv. Men mulighederne er der selvfølgelig, og det er lækkert. Det er meget lækkert. Smoking hver aften, det er definitivt slut. Det er ikke overhovedet relevant. Jeg har smoking, jeg har den aldrig med. Jeg har et pænt mørkt habit til de 2 gallaaftener færdig. Man keder sig ombord. Jeg håber at have overbevist jer om, at det kommer man aldrig til. Kaptajnens bord skal man nu være afhængig af at spise sammen med besætningen? Nej, det skal man ikke. Det er de færreste for ondt at blive inviteret op og spise med kaptajnens bord. Det er kun Honoratores VIP-rejsende sådan noget, der får den oplevelse. Jamen, er der ikke skibet fyldt med amerikanske damer med blåt hår og simili-smykker? Ja, jeg har hørt historien mange gange, men jeg har aldrig mødt hende. Men et eller andet sted findes hun jo nok derude.
Søsyge? Nej, det har vi også undgået på vores rejser. Primært af den årsag, at rederiet ønsker jo at give jer alle sammen en god oplevelse. Så kaptajnen vælger jo sine ruter med omhu fra dag til dag, og følger jo hele tiden med omkring, hvordan er vejret, og sikrer sig, at alle gæster ombord får den absolut bedste oplevelse. Har man tendens til søsyge, så er det en godt tip at købe de her små plaster, man kan sætte bag ørerne. Ellers så er alle brug af søsygepiller ombord gratis. Det bliver udleveret fra skibets hospital. Der er jo hospital med både læge og sygeplejersker ombord. Der kan man erhverve gratis søsygepiller, hvis man er til det. Alt for mange mennesker på alt for lidt plads har jeg aldrig oplevet. Jeg har også været på verdens største krydstogtskibe, og jeg har også været på de mindste. Skibenes indretning er selvfølgelig tilpasset antallet af gæster ombord. I får aldrig problemer med, at alle mulige køer og sådan noget, glem det, det finder ikke sted. Flydende plejehjem er også noget sludder. Man har jo den her fordom, at det er kun for velhavende pensionister på 80 år. Det er slet ikke tilfældet. De sidste 10 år er gennemsnitsalderen på krydstogtrejser faldet med 7 år. Vi ligger vel i øjeblikket på en tur som den her, vil jeg sige, 253 plus, vil jeg tro gennemsnitsalderen er, på en tur som den, vi skal ud på her. Så jeg håber at kunne aflive nogle af de værste myter. Så vil jeg nærme mig slutningen, og det kigger op på uret og kan se. Jeg har valgt her at samle det, jeg kalder mine bedste råd til sådan en tur. Jeg anbefaler en udvendig kahyt, så man kan følge med, når det er nat og dag, og man kan se, at vi er ved at være i land, eller er der noget at kigge på, eller et eller andet. Og hvis, jeg kan godt forstå, jeg har dyb respekt for pengepunkten, men hvis det passer ind i ens plan og økonomi, så vælg en udvendig balkon. Det kommer man aldrig til at fortryde. Min kone og jeg, vi bruger den rigtig meget. Overvej eventuelt spisning i specialrestauranter i god tid. Jeg har været inde på det, nævner det igen. Husk selvfølgelig rejseforsikring. Jeg anbefaler anden seating, det har jeg vist også nævnt. Betalingen ombord foregår i US-dollar, euro. Man bruger sit kreditkort, når man tjekker ind på skibet, og så får man udleveret sit nøglekort, der passer til ens kabine. Det er samtidig også det kort, man bruger, når man skal ombord, og når man skal fraborde skibet. Det fungerer også som adgangskort. Så skibet fungerer i princippet som et pengeløst samfund. Det er dog ikke mere pengeløst end den sidste nat. Så er det sandhedens time, så bliver der sådan et dokument stukket ind under døren, og så kan man altså kontrollere og se, hvad det egentlig er, man har brugt penge til på sådan en tur, når man har købt ydelser og betalt med sit kort ombord. Og så bliver det helt afregnet, og i 99,999% af alle tilfælde, så er alt som det skal være. Man kan bare sætte hak ved det, og så bliver det automatisk faktureret ens kreditkort. Så er det altid en god idé at give kopi af rejseplaner og forsikringer til familie og venner. Følg godt med i skibsavisen ombord. Man får en skibsavis hver eneste dag. Den bliver lagt på sengen om aftenen, inden man går i seng. Og den er fuld af gode råd og en beskrivelse af, hvad foregår der i morgen. Så man har tid til at fordybe sig i det som en lidt god aftenlæsning og forberede, hvad har man lyst til at deltage i morgen. Medbring ikke hårdtørre, døbkår, strygejern og alkohol. De bliver konfiskeret. Jeres kufferter bliver røntgenfotograferet. Og så bliver de taget fra jer, og så får I dem først udleveret den sidste dag, når skibet er tilbage i København. Så det kan ikke svare sig at tage det med. Hårdtør, døbkår og strygejern, fordi strømmen er ikke dimensioneret i de enkelte kabiner til at kunne klare det. Og alkoholen selvfølgelig, fordi at de vil jo gerne have, at man køber produkterne ombord. Så enkelt er det. Jeg har prøvet at overbevise dem om, at gammeldansk ikke er alkohol, men medicin, men den gik ikke. Det var, hvad jeg har kunnet nå at bringe på mine 30 minutter. Og så vil jeg anbefale alle, der sidder og brænder inde med spørgsmål, kom op og besøg os i vores stand lige over for caféen. Der er mine søde og dygtige kolleger og jeg selv til rådighed og kan svare på, håber vi, alle de spørgsmål, der måtte være. Tusind tak for jeres opmærksomhed.